Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Mit navn er Christian, og det her er Christians film. I dag der, vil jeg bare lige forklare, at Mette Frederiksen hun jo forlænger nedlukningen af Danmark i yderligere 4 uger lige nu. Jeg ved ikke helt, om jeg sådan kommer op til eksamen, eller hvad jeg kommer til. Fordi lige nu, der har de kun sat reglerne for nogle af de andre sådan der ungdomsuddannelser, og ikke for sådan der erhvervsuddannelser, altså EUD. Rundforløb 2, som jeg går på lige nu. Så jeg er spændt på at se, om jeg sådan der kommer op til eksamen. Lige nu der er de i gang med at diskutere på min skole, hvad der kommer til at ske. Om vi sådan der kommer op til eksamen, eller hvad vi sådan kommer til. Men ja, det var en lille hurtig forklaring fra min side af. Hvis I har lagt mærke til det, så er jeg sådan der valgt at fjerne min onsdags nyheder, fordi ja, jeg gider sgu ikke at lave den. Brugte ikke så meget tid på de der onsdagsnyheder, synes jeg selv. Playlisten til de der onsdagsnyheder, de er stadig, eller den er sådan der skjult. Men jeg laver ikke nogen flere af de der onsdagsnyheder. Men det var det fra i dag. Og vi ses om cirka 2 uger til næste coronavirus video. What we do here is go back.